Leute? Hvilket årstal har vi? Lad, kan du fortælle mig, hvad for et årstal vi har? Okay, prøv at holde begge hænder frem foran dig i 10 sekunder. Jeg tæller. Prøv at gøre det en gang. 1, 2. Kan du få den anden med, Lotte? Lotte, kan du få den anden arm med? 1. Nej. Okay. Hvor mange fingre holder jeg her? Kan du fortælle mig, hvor mange fingre jeg har her? Lotte, hvad hedder din datter? Hvad hedder din datter? Vi skal have hende ind.